Hej, Skorpion! Så blev det år 2019, og du skulle egentlig have haft dit januaroplæg, men jeg har valgt at gøre det lidt anderledes, så her i januar måned, der får du dit årshoroskop. Et kort for det, der ligesom er mest væsentligt, hovedpunkterne for 2019. Og vi starter fra januar og fortsætter til december 2019, og hver måned der får du også et godt kort. Så denne her video, det er til Skorpion, Sol, Måne og Ascendant. Husk, hvis ikke du synes, at den her video resonerer på dig, så se dit måne eller Ascendant-tegn for nogle måneder, vil det altså resonere bedre til dig. Lad os se at komme i gang, for der er mange kort, der skal igennem. Det første kort, du får for januar måned, det er Mønternes Konge. Mønternes Konge, han er grounded, han er jordnær. Han er den her hyggefætter, han elsker at hygge. Og han spreder glæde og harmoni omkring sig. Det er i øvrigt ham, som enhver kvinde bør stifte familie med, fordi han er stabil og han er loyal. Vi har frugterne hernede, og så du er altså særlig befrugtsom i januar måned, også som kvinde derude, selvom det her det er et mandekort, for det er en generel læsning. Så vid, at januar måned kommer altså til at bestå af, at du får plantet de her frø, som langsomt vil vokse i løbet af 2019. Det gode råd, du har fået, det er support. Support handler om at husk at bede om hjælp. Husk at bede om støtte og vejledning, når du har brug for det. Du kan ikke bære hele verden på dine skuldre alene. Og i januar måned, der har du altså brug for at vise dig lidt fra dine skrøbelige sider også. Så husk at benytte dig af det netværk, som du har. Februar måned, der har du Mønternes S. Mønternes S bringer om nyheder, nye begyndelser. Så måske du starter et nyt arbejdsprojekt. Måske at der er forbedring i dit helbred i almindelighed. Mønternes S kommer i hvert fald altid med en ny begyndelse, og ofte handler det om noget arbejdsrelateret. Noget, der resonerer på din løn og din formue. Så sæt dig selv i tænkeboks. Hvis du har søgt drømmejobbet, så vil du med al sandsynlighed få det her i februar måned. Men Mønternes S bringer i hvert fald fornyelser på tapetet. Det gode råd, det er compassion. Så husk at vise dig selv omsorg og medlidenhed, skulle jeg til at sige. Vær lidt god ved dig selv i februar måned. Når du kommer til marts måned, så har vi stjernen, og stjernen, når vi får stjernen, så må vi ønske, og hvad du ønsker, det skal du få. Så hvad er det, du ønsker at opnå? Stjernen hjælper dig altså med at bringe balance i din følelsesmæssige horisont igen. Vi har sølvbæret og guldbæret, det her med balance, og vi har vandet, hvor det fosser ud med vand, og vand er følelser, så der er altså rigtig mange følelser i dit liv her i marts måned, men det er altså det er konstruktivt, altså selvom det kan virke meget overvældende for dig. Vi har fuglen her i baggrunden, og når jeg ser en enkelt fugl, så ser jeg det altså som universet, der lige har sit nap med til at få tingene til at spille på den fede måde for dig. Det gode råd, det er passion. Så vid, du er altså særlig passioneret i marts måned. Du brænder altså for at få noget opfyldt eller nå til måls med noget her i marts måned. Når du kommer til april, så har du sværnes knæk. Sværnes knæk, han er... Han er, smart i en fart, skulle jeg til at sige. Han er jo et iklædt hvid, og hvid, det er nye begyndelser.
Så det er ligesom om, at du, når du kommer til april måned, så vasker du tavlen ren for at starte på noget nyt. Og det er ligesom om det heroppe, at, det, at den her nye begyndelse, den sker i forhold til dine tanker. Svær handler om de ting, der er svært at takle. Det handler om vores måde at kommunikere og formidle tingene på. Så du bliver altså, der er en større bevidsthedsgørelse i forhold til, hvordan du taler til andre mennesker, hvordan du videreformidler det sagte ord, men også i forhold til, hvad du tænker om både om dig selv og om andre. Det er det, der kommer til at fylde mest i april måned. Det gode råd, det er gentleness, så husk at være god ved dig selv og de andre i dit netværk. Vi har solen i baggrunden, og solen kommer altså med fornyelse og positive energier. Så selvom at april måned måske bliver lidt svær at slås med rent følelsesmæssigt, også fordi der er så mange tanker, så ved, at det kommer altså til at bringe glæde med sig den her periode. Maj måned, der har du Stavenes Ridder, og Stavenes Ridder, han er i sit S, prinsen på den hvide hest, kan du også se her. Og hesten er altså i bevægelse, så tingene kommer altså til at bevæge sig fremad igen, når du kommer til maj måned. Han har ild i saven, så han brænder altså i den grad efter noget. Han er på udkig efter nogle... Noget, han kan sætte sin kærlighed på, uanset om det er arbejdsmæssigt, eller om det er kærlighedsmæssigt. Men han vil altså ud og påbegynde det her nye eventyr. Så du er virkelig on fire, når du kommer til maj måned. Du kommer altså også til at møde en, stød ind i en, som du har kendt i et tidligere liv, måske tidligere i livet, eller en såkaldt soulmate-relation, som dukker op i maj måned. Det var meget specifikt, men sådan er det nogle gange. Når du kommer til juni måned, der har du sværdenes konge. Og sværdenes konge, han er den dygtigste formidler, han er den fødte sælger. Han ved lige præcis, hvordan han skal spille sin kort, og han gør det virkelig godt. Så i juni måned er altså der, du formår at komme ud over scenekanten, du kommer igennem, du lykkes. Vi har de lilla i farver, lilla symboliserer det her med at være i forbindelse med sine spirituelle evner. Så du er altså også særlig stærk i dine budskaber, eller i dine healer-evner her i, hvad hedder det, i juni måned. Det gode råd, det er action. Det er altså nu, der skal handles, det er nu, der skal ageres, og det er at det er nu, du skal fremad. Så der kommer, tingene kommer til at gå stærkt, når du kommer til juni måned. Juli, der har du sværdenes ridder, der er rigtig mange svær, og sværdenes ridder, han er i galop, det går virkelig, virkelig stærkt i juli måned. Og vær opmærksom på din måde at kommunikere på igen, for du kan godt virke lidt svær at komme i nærheden af, fordi det skal gå så stærkt, så du kan have en hvad hedder det, en effekt på andre, hvor de simpelthen trækker sig, fordi at du er sgu lidt smart i en fart, når du taler. Du kan se, hvordan han nærmest er i galop, og sværet det er altså lige frem. Så du kan altså godt være lidt spydig, men den her spydighed handler altså om, at tingene går rigtig stærkt, når du kommer til juli måned. Overordnet så er energierne positive, og der er altså noget, du har sat et mål for at opnå. Og du gør alt, hvad du kan for at nå til mål i juli måned. Det gode råd, det er prosperity. Og det er altså de her nye muligheder,
videre. Det her med at se tingene klart. Så kommer du til august måned, hvor du har stavene, 7 stave. Og 7 stave handler om en tidligere konflikt, der har været. Du har følt dig trængt op i en krog, men nu har du altså vundet den her konflikt. Så hvad end du står for af udfordringer, når du kommer til august måned 2019, så ved, at den her sag, som med al sandsynlighed kommer til at give dig lidt hovedpine, den kommer du altså ud af på en positiv, på en, med et positivt udfald, hedder det. Og det skal fejres, for det gode råd, det er celebration. Så husk at fejre den gode nyhed. September måned. September måned bringer på den her nye begyndelse. Og vi har barnet, som symboliserer den nye begyndelse. Vi har også større åbningen, som handler om det her nye, der skal til at ske. Så måske der kommer et barn i dit liv, når du kommer til september måned. Måske handler det om at dele sol og vand lige. Måske flytter din søn eller datter hjemmefra. Og hvad skal de have med, og hvad skal de ikke have med? Der er en nøgle, så der er ligesom også nogle ting, der går op for dig. Der er ligesom nogle åbenbaringer, når du kommer til september måned 2019. Det er altså også måneden, hvor du har fået healerkortet, så vid af universet i den grad hjælper dig med at få fornyet energier via healende egenskaber. Når du kommer til oktober måned, så har du fået månekortet. Og månekortet handler altså om at gå ind i dig selv og reflektere, hvad er det, jeg føler, mener, synes, hvordan er det, jeg har det. Det her med de store spørgsmål, hver eneste gang, der sker en refleksion over din egen måde at handle på. Du sætter dig selv i fokus. Vi har de to tårne og månen i midten, så du sætter dig i den grad i fokus. Og der er meget der er fokus på dine følelser. Der er fokus på, hvad mærker du? Vi har krebsen herude i vandet, som svømmer rundt i det her vand. Så det er altså en ekstra følsom periode, du går ind i, når du kommer til oktober måned. Det gode råd, det er tålmodighed. Så have tålmodighed med dig selv og den proces, som du befinder dig i. Nogle gange føles det lidt som om, at du træder vande, men du kommer helskindet igennem det. November måned, der har du 6 bæger, og 6 bæger handler om ligevægt. Det handler om det her give and take forhold. Det her med, du giver, jeg tager. Jeg tager, og du giver. Der er balance i relationerne. Der er balance i dit liv. Du har det godt med dig selv. Det kører på arbejdet. Det kører med din... Der er ikke alle de her store følelsesmæssige udsving. Og når vi har 6 bærer, så handler det altså gerne om, at der er en ny person, der er på vej ind i dit liv. Det kan være en kærlighedsrelation, men det kan altså også være et nyt venskab, der blomstrer her i november måned. Og du har fået awareness, så sæt dig selv i førersædet, vær din egen frontløber og vær opmærksom på, hvordan du har det i november måned. Det sidste kort i december måned, der har vi The Empress, som sidder her på hendes trone og kigger frem. Så der kommer i den grad til, at du kan plukke frugterne af dit hårde arbejde i december måned. Det er ligesom om, at hvor der før var overskyet, og det var svært at se tingene klart, begynder din situation altså at lyse op i december måned. Du er mere bevidst om, hvilken retning du skal gå, og hvordan du skal gå den. Husk at mærke efter, hvad du føler inde i dig selv, for vi har altså den hvide kittel, og hvid, det handler om den her nye begyndelse. Så du påbegynder altså noget nyt i december måned igen. Det gode råd, det er magic.
magi, der sker magi også for dig, og særligt i december måned. Så vær ekstra vågen, når du kommer til december måned, fordi der er altså en gave til dig fra universet af. Det allersidste kort, jeg har til dig i denne omgang, det er, hvilken krystal, der kan styrke dig i 2019. Og du har fået en soldalit. Vær social og en del af gruppen. Skab sunde og støttende nye venskaber og forbindelser ved at involvere dig med en gruppe ligesindede mennesker. Det var, hvad jeg havde til dig, kære Skorpion, i denne omgang. Tusind tak, fordi du deler, liker og kommenterer mit opslag. Det betyder alverden for mig. Jeg ønsker, du får et helt igennem fantastisk år 2019. Vi ses i februar måned til endnu en læsning. Kan du have det fantastisk? Hej!